Hejsa, jeg var udenfor i dag. Synes, er det ikke utroligt? Ja, men det var sådan set ikke det, jeg ville sige. Grafikken, den var sgu godt nok syg i hovedet god. Men gameplayet, det var virkelig, virkelig, virkelig kedeligt. Ked af at skuffe jer, der måske havde tænkt jer at gå ud en dag. Ja, det var min ven, der ville sige et eller andet. Nå. Men bagefter, så gik jeg ind indenfor igen, og tændte for min PlayStation. Gik ind på Modern Warfare 3, for at få noget bedre gameplay. Det fandt jeg så ud af, at det overhovedet ikke var. Ja. Ja. Jeg endte med at blive dræbt af en. Han sad i hjørnet med Assassin, Blind Eye og FMK Nia Kimbo. Han sad i hjørnet. Så fik jeg skudt ham i det, jeg troede var Final Stand. Så skød jeg ham en gang mere. Og så blev jeg sprunget i luften af den mands hand. Det gjorde mig meget trist. Så slukkede jeg PlayStation. Så havde jeg ikke helt noget at lave. Så jeg tænkte, at jeg ville kigge lidt på min gameplay. Så jeg det her gameplay. Et 20-0. Ikke mit bedste gameplay. Men det er fint nok. Så speeder vi det lidt op. Og det gav mig så lyst til at lave et commentary. Så her er jeg. Ja, goddag folkens. Det er en med for. Hvis ikke I allerede havde opdaget det. Forhåbentlig havde I det. Ja. Det her det er en 20-0, hvor jeg starter op med en AK Maduro Mag, tror jeg det er. På min Master Battle Cut account. Og jeg bruger Spyplane Blackbird Chopper Gunner. Og jeg tror, vi vinder 7.500 til 7. Sådan et eller andet. Vi er under i hvert fald. Modstanderen får ikke særlig mange kills. Og jeg ender så med at gå 20-0. Som jeg jo har sagt. Ja. Jeg kedede mig meget, så jeg vil lave kommentariet her. Jeg spiller med Olle. Ja, nemlig. Jeg spiller med Olle. Jeg har kendt ham længe nu. Det er sgu længe siden, Olle. Det er sgu længe siden, hvis du ser den her video. Så vil jeg sige, det er længe siden, Olle. Det er længe siden, vi har spillet sammen. Meget længe siden. Det minder mig om de gode gamle Black Ops dage. Hvor jeg stort set hele tiden spillede med Olle. Asfir Kong eller Saga OT. Og TB eller Codex Vision, eller hvad man nu kender ham som. Spilte vi konstant. Det var sjovt. Det var meget, meget sjovt. Det var tider. Og hvis ikke I vidste, så er Black Ops også mit yndlings Call of Duty i det hele taget. Ja, det er det. Og så er det bare og så er det Call of Duty, jeg allermindst kan lide, det er Call of Duty 3. Spil det aldrig. Det er virkelig så dårligt, Call of Duty 3. Så dårligt. I forhold til de andre Call of Duty, så er det i hvert fald meget dårligt. Lad være med at spille det, vil jeg råde jer til. Lad være med det. Meget dårlig idé. Meget dårlig idé. Videre. Så har vi fået det ud af vejen. Men hvordan går det så? Ja, dig der om bagved. Ræk hånden op, hvis I har det godt. I kan ikke se det nu, men jeg rækker hånden op. Det gør jeg rent faktisk. Jeg laver ikke sjov. Ja, jeg keder mig meget, det ved jeg godt. Og så sidder man der i sin chopper. Ja, vi fandt vist 7.500 til 700. Så vi ovnede. Og så kaster jeg min Nova Gas, som redder dagen. Yeah, like a boss. Nå, men vi ses. Sig nej til slik fra gamle mennesker, og en fortsat god dag. Hej hej.